Velkommen til det store eksamenskursus i mikroøkonomi for HA Almen. Tusind tak, fordi du ser med på denne her video. Det betyder, at du har taget mit kursus, og det betyder, at du nu er klar til en rejse gennem hele pensum med udgangspunkt i eksamenslignende opgaver. Sidste år fik jeg en del feedback på mine online kurser, og ud fra den feedback har jeg prøvet at forbedre kurset endnu mere i år. En af de ting, som folk nævnte, det var, at vi gerne ville have endnu flere videoer med endnu flere opgaver, så vi ikke kun dækkede det allersværeste pensum, men også det imellem og det nemme. Nu har vi et kursus, det jeg vil præsentere for dig, der dækker alle emner i pensum, alle varianter. Så hvad er det for en menu, vi skal igennem? Det kan du se her. Så vi starter simpelthen samme sted, som du startede kronologisk, da du fik faget mikroøkonomi. Det første, du havde om, det var udbud og efterspørgsel og den simple ligevægt. Det er det emne, vi starter af. Så kører vi stille og roligt igennem hele pensum. Opgaverne vil variere i sværhedsgrad, de vil også variere, hvor vigtigt det er, og det markerer jeg i kursussættet. Så vi starter altså ud i udbud og efterspørgsel, så begynder vi at regulere ligevægten. Det kunne fx være i forhold til forskydninger af efterspørgselskurven, forskydninger af udbudskurven, det kunne være prisloft, prisgulv, det kunne være skatter. Alt det der skal vi igennem til at starte med. Det er også det, der hedder regulering af ligevægten. Så kommer vi ind i noget valg under usikkerhed, noget asymmetrisk information. Så kommer vi til rationelt forbrugsvalg. Rationelt forbrugsvalg, det er det, du kender som alt omkring forbrugeren. Budgetlinjen, indifferenskurverne, MAS, MAT, hele den pensumdel der, skal vi igennem i det rationelle forbrugsvalg. Det er noget, som kommer til at tage noget tid. Der er en del spørgsmål i det, og det er også fordi, det er noget, du kan være sikker på at møde. Den kommer hvert år. Omkostning og produktion, grundstenene i pensum, skal vi selvfølgelig også igennem. Fuld konkurrence, monopol, monopolistisk konkurrence, oligopol, alle konkurrenceformerne, de kommer så der, hvor du også havde dem i pensum. Det er rigtig vigtigt, at du kan løse alle dem og har en metode til alle typerne. Og det er uanset, om det er monopol, monopolistisk konkurrence, om det kunne nå, om hvad det er. Du skal have en god type, og derfor har vi en video til alle konkurrenceformerne, og nogle af dem har vi mange videoer til. Tag sådan noget som fuld konkurrence. Der har du både på kort, og du har det på lang sigt, og der er forskellige måder at stille spørgsmålene på. Så derfor vil du opleve, at det emne, det går jeg virkelig i dybden med, for det er nemlig også noget, du kan være sikker på at møde. Altså, der kommer ikke en eksamen i mikroøkonomi, uden du kommer igennem fuld konkurrence, udbud og efterspørgsel som en af de centrale modeller i pensum. Prisdiskrimination. En vare, to markeder, samme pris. En vare, to markeder, forskellig pris. Så er det muligt at adskille markederne, så kan man tage forskellig pris på de to markeder. Hvis det ikke er muligt, så må vi tage samme pris. Samtidig med det gennemgås også metoden vandret addition. Den skal du fuldstændig styr på der. Spilteori, offentlige goder, eksternaliteter, også kaldet eksterne effekter, kommer også, så det er der selvfølgelig også en opgave i. Så den her rejse, du skal ud på nu, den tager noget tid. Det er også derfor, jeg har offentliggjort kurset i så god tid. Du bestemmer selv, hvordan du håndterer det her kursus. Der er nogle studerende, der foretrækker at gøre det meget intensivt lige inden, altså for at sætte en uge af eller to dage af, hvor de bare dykker ned og virkelig bare træner videoer og træner opgaver. Der er også andre studerende, der foretrækker at sprede det ud over længere tid, hvor de for eksempel tager en opgave om dagen eller to opgaver om ugen, afhængig af, hvornår du kommer i gang. Men det er en lang rejse, for vi skal igennem samtlige varianter i pensum. Du skal bare læne dig tilbage og nyde turen. Og så er den lidt sjovere, den tur, hvis det ikke er lige dagen inden eksamen. Det er i hvert fald min erfaring. Ikke? Men altså, det er muligt. Bare giv den gas. Fokuser på de opgaver, du har sværest ved. Brug mest tid på dem. Men sørg for at komme igennem det hele. Teoretisk, matematisk, grafisk. Det er den måde, jeg håndterer mikroøkonomi på. Hvis du har været til kursus hos mig før, så vil du også lægge mærke til, at jeg går meget op i, at du har alle niveauer af forståelse. Det er ikke nok, at du er god til matematik. Det er ikke nok, at du er god til at tegne. Du skal også kunne forklare det, du laver. Så sørg for, når du ser videoen og skriver noter, mens du ser det, sørg for at lave tegningerne, som jeg laver på kurset, sørg for at lave udregningerne, mens jeg underviser. På den måde får du dig selv ind under hud, på den måde lærer du det. Jeg vil sørge for at få dig igennem alle emnerne inden for alle tre niveauer, så du er klædt på alle emnerne der, uanset hvad for nogle niveauer, der kommer. Kursmaterialet har du formentlig allerede downloadet fra aspiri.dk. Det er også der, hvor jeg lægger ekstra løsninger op og alle sådan nogle ting. Og videoerne har du adgang til, som du ser lige nu, på Aspiri Play. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvad tidligere studerende har sagt, altså årgang over dig, omkring hvordan de bruger Aspiri Play, og om generelt gode råd til, hvordan du bruger platformen. Det er samlet herover. Først, helt praktisk.
Hvis jeg oplever en fejl i min video, hvis jeg oplever et forbedringsforslag, hvis jeg oplever en fed kommentar, nogle studerende kommer med, men et eller andet budskab, jeg gerne vil formidle til dig, så er der et felt, der hedder underviserbesked. Så hold lige øje med, om der er en besked der. Hvis der er det, så gå ind og læs den. Det er typisk en kort besked, hvor jeg lige giver nogle særlige råd til dit studie i forhold til den opgavetype. Så det er altså min måde at kommunikere direkte til dig der. Offentlige spørgsmål er rigtig vigtigt. Det her kursus er ikke bare et kursus, hvor du får nogle videoer, og så forget about it, fra min side. Det er en interaktion mellem dig og mig. Det er under kategorien spørgsmål, at du stiller dine spørgsmål til mig. Helt lavpraktisk. Når du stiller spørgsmål, så får jeg en sms. Okay? Så ved jeg, at der er stillet spørgsmål. Jeg svarer på spørgsmål et par gange om dagen typisk. Det vil sige, i dagtimerne er der rimelig lav svartid. Altså, du skal forvente typisk inden for samme dag. Når jeg så ser dit spørgsmål, så vurderer jeg først, om det er et spørgsmål, alle generelt vil have glæde af at se, eller det er et meget specifikt nichespørgsmål, måske ovenikøbt noget uden for pensum. Hvis det er noget, alle vil have glæde af, så svarer jeg på spørgsmål, og så offentliggør jeg spørgsmålet. Det er derfor, kategorien hedder offentlige spørgsmål. Det skyldes, at jeg ønsker, at I ikke bare lærer af jeres egne spørgsmål, men I også lærer af jeres medstuderende spørgsmål. Således, at når du stiller spørgsmål, andre kunne have glæde af, jamen så offentliggør det, fordi så får de andre glæde af det. På den måde får du også glæde af de spørgsmål, de andre stiller. Så det håber jeg, at vi kan få noget fed interaktion op at køre der. Det i best case, så fungerer det ligesom sådan en Facebook-feed med en masse svar og spørgsmål. Og det fungerer altså rigtig godt på rigtig mange kurser. Private noter, der kan du selv tage noter på platformen. Husk bare at trykke gennem. Jeg anbefaler, at du bruger den funktion, når du for eksempel er på farten, hvor du ikke har særlig meget plads omkring dig. Det kan være, at du sidder i toget, så har du ikke plads til at have alle mulige noter og forskellige skærme og alt muligt. Så sidder du bare på platformen der, ser videoen her, tager noter her. Når du så kommer hjem, husk nu at trykke gennem løbende. Når du så kommer hjem, så downloader du noterne, der er der en knap nederst til, så åbner du dit Word-format, så kopierer du dine noter over i dit eget Word-ark, hvor du måske har samlet dine andre noter. Hvis du sidder og skriver i hånden, så kan du også skrive dem af der i den forbindelse. Men når du trykker gennem noter inde på den funktion, der hedder private noter, så bliver noterne altså gemt, og så er de ikke forsvundet næste gang, du kommer ind på videoen. Hastighed. 0,75 til 1,5. Se, online undervisning fungerer rigtig godt, fordi du kan styre tempoet. Du kan sætte mig på pause, du kan se videoen igen og igen, lige så mange gange, som du vil. De ældre studerende, årgang over dig, holdt jeg en workshop med, og jeg spurgte dem, hvordan bruger I egentlig videoerne? Og de sagde, at særligt de matematisk tunge videoer, altså hvor der bliver regnet rigtig meget på tavlen, der kan det faktisk være en fordel at sænke pacet til under normal, altså under real pace 1,0, sænk det ned til 0,75, så lyder jeg godt nok lidt underligt, men så gør det, at du kan følge med løbende, uden at sætte på pause hele tiden. Så når jeg skriver udregninger på tavlen, så kan du live skrive udregninger af dine noter, uden at skulle sætte på pause hele tiden. Og det kan faktisk være mere effektivt at se det i 0,75 uden pauser, end at se det i 1,0 med pauser hele tiden. Find ud af, hvad der virker for dig. Eksperimenter lidt med det. Når du så ser en video for anden gang eksempelvis, det kan være en video inden for noget af det, du har ekstra svært ved, så har du lavet dine noter, og så er der ingen grund til, at du ser den i et langsomt tempo. Der er heller ikke nogen grund til, at du ser den i 1,0. Prøv en gang at eksperimentere med at skrue op på 1,25 eller 1,5. På den måde når du hurtigere igennem videoen, men du får alle pointerne, du har heller ikke brug for at se det langsomt, når du har skrevet alle noterne. Det er i hvert fald min anbefaling. Autoplay. Den funktion, den gør, at vores videoer starter selv den næste video, når du har set en video. Så kører det bare i et loop. Det gør også, at du kan bruge vores videoer som podcast. Altså at lyden fortsætter uden billedet. Og det betyder jo, at hvis du eksempelvis starter en video på din telefon, så slår du telefonen, og så trykker du på play, altså hvor skærmen ikke bliver vist, så kører lyden stadigvæk. Det kan du bruge, hvis du gerne vil recappe nogle af områderne, høre dem igen, uden at se skærmen. Og min erfaring er faktisk, at når man engang har set min tegning på tavlen her, så har man ikke brug for at se dem igen, mens man hører videoen, for man kan forestille sig dem, så man måske bare brug for at høre mig i ørerne. Så der kan du simpelthen have mig med på din cykeltur, eller gåtur, eller hvad det er, ved at bruge det som podcast. Det er i hvert fald en mulighed nu. Nu ved du det. Brug det, hvis du har lyst. Alle de her features, mange af dem, det er ældre studerende, der er kommet med forbedringsforslag til vores platform. Så derfor har jeg også skrevet en opfordring til dig. Har du et forbedringsforslag? Når du sidder og bruger vores kurser, det er dig, der er kunde. Det er dig, der ved, hvad der virker for dig. Hvis der er noget, du savner ved vores platform, skriv til mig. Min mail er svr@spire.dk, og så vil jeg helt sikkert sætte det på listen, hvis det er noget, vi ikke allerede har på listen.
Og så har vi en programmør, der simpelthen arbejder med at gøre platformen bedre og bedre og bedre til din glæde også. Så hvis du har et eller andet, skriv til mig svr@aspiri.dk. Det er du i hvert fald meget velkommen til. Vær aktiv, tag noter. Så husk det her med, nu skriver jeg det til dig lige igen. Vær aktiv under kurset. Det er ikke meningen, du bare skal læne dig tilbage og bare se videoerne, så får du faktisk ikke særlig meget ud af kurset. Gør ligesom, hvis det havde været et fremmed kursus, hvor du sad i et auditorie. Altså, sid og tage noter, selv løse opgaverne. Hvis du har mulighed for det, så de opgaver, du læser, hvor du tænker, den kan jeg godt selv løse. Prøv at gøre det. Prøv at løse opgaven, inden du ser videoen. Så tager det selvfølgelig lidt længere tid, men jeg vil love dig, at du får også meget mere ud af det. Det der med, at man først prøver selv, så ser man videoen, der finder man virkelig ud af, om man forstår det. Det må du lige vurdere, det kommer også an på, hvor lang tid du har til eksamen og din prioritering der, men det kan altså give rigtig god læringsmæssig mening. Så har jeg skrevet, se sammen med andre, know thyself, ikke? Det handler jo om, hvad er det, der er ulempen, hvad er det, der er fordelen ved online undervisning. Online undervisning, der fungerer, har rigtig mange fordele. Du kan se videoen igen, du kan se dem, hvor du vil, hvornår du vil, lige så mange gange du vil. Modsat traditionel fremmedundervisning. Men der er en potentiel ulempe, som når jeg taler med ældre studerende, som går igen. Og det kan være en commitment faktor. Fordelen ved et fremmed kursus er for mange, at de møder op i et auditorium, så er der ikke nogen distraktioner, der er ikke noget Netflix, der er ikke noget som helst andet. Der er bare dig, mig og kurset. Ikke? Hvis det er online, så kan man måske have en tendens til, når man sådan starter videoen og tænker, overgår jeg lige en video mere, og så skal man til at se en video omkring omkostninger, og så tænker man, jeg tager sgu lige et afsnit Netflix først. Altså det her med, der er mange distraktioner. Og jeg tror, vi alle sammen kender det her. Så hvis du har det på den måde, kend dig selv. Hvis du har det sådan, så har jeg fået rigtig mange gode råd fra ældre studerende om, at det, jeg skal sige til jer, det er, bundle op med en anden studerende. En anden studerende, der også har købt kurset, må du godt se videoen sammen med. Så det kræver bare, at du har en veninde eller ven, der også har købt kurset. Så aftaler jeg at sidde sammen, for eksempel en gang om ugen, en gang hver anden dag, eller hvor lang tid der nu er til eksamen, kommer an på, hvor tid de mødes. Men så har I en aftale om at mødes, og så ser I videoerne sammen. Det er lidt ligesom, jeg ved ikke, om du kender det her, men altså, det er lidt ligesom træning. Ikke? Hvis man har en aftale med en at træne med, så møder man op. Hvorimod, hvis det bare er en aftale, man har med sig selv, så kan det godt være, at det en gang imellem lige glipper, fordi man tænker, at der er noget andet, man vil. Så det er i hvert fald et råd til dig, det er, hvis du har det sådan, at det kan være det, der er svært, det er at komme i gang med kurset, så sæt det i system, aftale med nogen, I mødes hver tirsdag, x timer eller et eller andet, og så kommer I stille og roligt igennem hele kurset, og så er I med til at holde hinanden op på det. Adgang ind til og med reeksamen. No stress. De her videoer, hele det her kursus, inklusive interaktion med mig, har du adgang til, til og med reeksamen. Det vil sige, selv hvis du skulle dumpe eksamen i mikroøkonomi, og det gør du selvfølgelig ikke, når du har taget mit kursus, det håber jeg i hvert fald ikke, men selv hvis du skulle dumpe, så mister du ikke adgang, du har adgang til og med reeksamen. Det er også en kæmpe fordel og en kæmpe tryghed, som jeg håber, du vil benytte dig af. Jeg svarer også på spørgsmål til og med reeksamen. Så nu er der bare at sige, kend dig selv, sørg for at få sat tiden af, sørg for at få dedikeret dig til at se de her videoer. Jeg har brugt rigtig lang tid på at samle en kæmpe menu. Det eneste, du skal gøre nu, det er at læne dig tilbage, gør noterne klar og tryk på play. Jeg håber virkelig, at du får meget ud af kurset. Jeg glæder mig til at interagere med dig også på platformen på Aspiri Play. Stil spørgsmål til mig osv. Og så håber jeg, at du klarer dig rigtig godt til eksamen, når den tid kommer. Tusind tak, fordi du har valgt at følge mit kursus i mikroøkonomi for HA Almen.